Hej og velkommen til den her vlog. Lige nu er det mandag den 4. september. Og jeg har lige åbnet alle vinduerne, fordi jeg har fodret hesten, og de skal snart ud. Prøv lige at gå ind i stallen her. Lige nu, der har vi jo faktisk kun Mac, Spot, Frik og Flower. Og Bella kan I selvfølgelig ikke lige se, men vi har Bella også lige her. Hej Bella, min! Og jeg tænkte bare, det kunne være hyggeligt at følge med i min dag. Lige nu er lyset ikke så godt, som I nok kan se. Fordi at jeg skal springe Spot, og jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvad jeg skal lave med Flower endnu. Men jeg håber, I vil følge med i en dag i mit liv. Så fik katten også lidt mad. Jeg har også lige fået lille mis af hende. Det er fordi, at hun kan ikke rigtig godt spise med de andre, og det skal skæres ud til hende, fordi hun kun har tre tænder. Men de står i hvert fald lige og hygger. Det er Rosa, Lulu, Bumle og Belle. Der står og hygger. Så vil jeg lige bare lige kigge til de her to bøller her. Fordi Bella, hun står bundet, fordi at hun ikke får så meget mad, som Flower får. Så når hun er færdig, så har Flower altså stadig en halv spand tilbage her. Hej skat. Og så vil hun altså rigtig gerne have Flowers mad, men det kan hun ikke få lov til, fordi Flower skal have det mad, hun får. Også fordi at Flower, hun er ikke sådan decideret tynd, men hun må ikke blive tyndere. Så du bliver altså lige bundet fast, din lille pøls. Ja, det gør du. Så har Frik fået maske på, og Mac har fået maske på. Og vi er egentlig bare på vej ud. De har lige fået deres mad, som sagt. Og den går en lille smule stykker. Min mor har købt den nye, men den passer jo selvfølgelig ikke hesten. Men ja, det er faktisk derude, foldene er. Så der er vi bare på vej ud, ikke også, Frikker? Jeg har lige sat de to på fold, men jeg vil lige vise banen. Det er en okse direkte hen til den der. Så er der en der i midten. Den er 80, så er der den der på 85 oksen. 85 okse og 90 cm lodret. Jeg glæder mig meget til at prøve banen. Så er jeg Bella, som tror hele verden er farlig. Og Flower. Og Bobby på vej ud. Jeg tager de her tre sammen, fordi vi får gå en ekstra gang. Og ja, du er så sød, Bella Bean. Hun opfører sig så pænt i øjeblikket. Så fnoller. Og så på vej ud. Jeg fik også lige givet Bella fluemaske på. Og den er lidt stor til hende, så jeg har bundet den lidt op både toppen og nede. Men hun er her cute med den. Prøv forresten lige at se, hvor høj hun er i forhold til Flower. Og hun får en hvid sok på forbenene. Jeg ved ikke lige helt, hvad hun er gang på det andet forben, men det bliver spændende at se, hvordan hun kommer til at se ud. Jeg har lige sat noget mash til i eftermiddag. Og nu skal jeg passe på, at det ikke ryger ned. Og jeg har lavet deres foder med alle deres tilskud. Det er Spot morgen, Flower morgen, Spot aften, Flower aften. Og så de to her, det er til Bella. Og hun får ikke nogen tilskud, så det er lige meget, om hun får den ene morgen eller aften. Men det er lige det, jeg har lavet. Ja, det er så det look, vi skal i gang med nu. Det er Flowers box, og Bella har en dårlig vane med at skide op i væggen. På trods af, at det ikke er mere end en måned siden, jeg kalkede den. Men lad os gå i gang med at arbejde. Nu Spots box er blevet ordnet, og han har fået savsmuld der, hvor han har tisset. Og Flowers box er også blevet ordnet, og hun har også fået savsmuld der, hvor hun har tisset. Og Bella har tisset. Nå, så blev jeg endelig færdig med boksen. Hun har fået vand, og der er blevet spredt og fået noget nyt halm, og de har fået hø. Og det samme har Spot. Han har også fået en hel masse nyt halm og vand og hø. Jeg har lige siddet og kigget lidt på min vlog, og så går det op for mig, at masken, som Flower havde på vej ud, den havde hun ikke på, da hun kom ind på folden. Så det er sådan, hvor fanden blev masken af? Så nu er jeg lige på vej ud for at se, hvor at den ligger henne. Den må være røget af, når jeg tog grimen af, tænker jeg. Nu kigger vi. Hvor er den henne? Har du smidt den her nede, Fnold? Den ligger sgu lige der. Hvad har du lavet, din bølle? Så fik Floske sgu fluemasken på igen. Og ej, og din også. Sådan. Meget smukt. Jeg er kommet i tøjet, og det er det nye, jeg har købt på Stor Hestedag. Og det er bukser fra Cavaleros og en BR's bluse.
Og det er bare et herrenuttet sæt, selvom det ikke helt matcher. Men anyways, nu vil jeg gå ud. Bye bye. Så er Bobbe hentet. Og jeg har lige sat nogle spring ned, for selvfølgelig skal jeg ikke starte med at starte eller springe 80 cm, når det er opvarmning først. Så der er lige nogen, der har sat ned til 35-40 stykker, så en på 60, så der er lidt at opvarme på. Og han virker godt nok veloplagt i dag, det skal jeg da lige love for. Så blev Spot egentlig klar. Han har fået sit nye Lemieux-underlag på, eller det er ikke sådan helt nyt, jeg har reddet med det et par gange. Jeg synes bare, det er så flot. Og han har fået sin gamasje på, bagben og forbensgamasje, og han har fået sit fortøj på, og sin knap så fine fluemaske, men sådan er det, når man har allergi overfor alt, ikke også, Bobbe? Så må man have fluemaske på, når man rider. Og han har fået en lille hestehale. Så cute, booby. Booby-dooby. Så cute. Jeg er kommet op på Spot, og han er lige skidt. Så han er tømt en springtræning. Det er da altid dejligt. Jeg tænker, at vi bare lige skridt i gang på stuben, og jeg venter på, at Stine kommer hjem. Jeg håber, jeg kan se hende op på hovedvejen på et tidspunkt. Så hun skal filme mig og Bobby. Det skal nok blive godt. Nu er Spot og jeg kommet ud på banen her, og vi har startet over den lille cavalette der for at opvarme. Og nu tænker jeg, at vi skal tage den der med fyld, så at han lige kan komme lidt mere op i højde, inden vi begynder på et høje spring. Og han er ret veloplagt, så det er godt. Super! Godt! Pas på, Bæl. Godt. Det var et fint spring. Godt. Super. Jeg har lige travet og varmet Spot af, og vi er blevet færdige med at springe. Det gik egentlig sådan okay. Han var sådan, lige pludselig mistede han bare al energien, så jeg måtte virkelig kæmpe for at få ham over. Og vi fik også nogle bumme og nogle lidt dårlige afstande, men som altid redder Spot mig. Så jeg tænker, at i morgen får han en fridag, og så skal jeg blive lidt bedre til at tænke over, hvordan jeg planlægger hans dage, så han har lidt mere energi til de dage, hvor det gælder, for eksempel som i dag, hvor vi skulle springe. Så det må jeg lige lægge hjernen i blod for. Men som altid gjorde han det skide godt.
Gør det. Hvor du tror, du laver mad til ham? Så får Spot sin mash, og han er blevet vasket. Og lige om lidt, så skal han have det der ice-gelé på hans ben og senere, så han kan blive kølet godt af. Men lige nu, der nyder vi solen, og han nyder sin mash. Jeg har nu taget springene ned og gjort klar til Flowers bumarbejde i lounge, som ligger lige der. Og hun er travlt optaget lige nu, hun er en travl kvinde, som lige giver Bella mad. Men lad os hente de to små. Hej Bella. Jeg er lige kommet op på Flower og skridter hende i gang, mens at Bella hun hygger rundt. Ja, Bella ben. Jeg kan se, at jeg skal have en ny elastik i hendes magen, hvis den gad fokusere. Måske vil den fokusere. Yes, thank you. Så vi hygger bare lige lidt i 10 minutter, inden at hun skal i gang med at blive longeret. Nope. Fuck that. Fuck det hele. Ui. Oh my god. Bella, hun tager lige sin æresrunde her, fordi hun føler for, at hun lige skal blære sig lidt. Så er vi i gang. Og Bella, hun synes, det skulle være sjovt at være med. Så hun er der lige med. Dejligt. Eller noget. Godt, tyk sak. Godt. Super. Tænke? Ja. Yeah. Så er vi i gang med at galopere, Kaflav. Og hun er så fin. Kaflav. Hun skal bare lige have lidt encouragement. Kom. Godt. Super. What? Brut. Super. Helt ned skridt. Ja, yeah. Godt skat. Det er lidt hårdt. Jeg ved godt, det er hårdt skært. Kom. Godt, kom. Og gå ned i trav. Trav. Yeah. Kom. Godt. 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 Kom. Yeah, godt. Hun kan slet ikke holde galoppen i dag. Men traven er også fin. Kom, flot. Godt. Så har pigerne lige fået et bad. Bella er ikke helt tilfreds, fordi hendes mave drøber. Det kan hun ikke lide. Flower var som altid rigtig sød til at få et bad. Så nu skal de bare lige have renset hår, og så skal de bare ud igen. Og Bella, hun er mega utilfreds. Bella er som altid ved at dø af tørst, når at vi har været motionere. Og nu glemte jeg selvfølgelig det eneste, jeg skulle. Det var at helt sætte hendes elastik op rigtigt. Ellers må jeg skulle lige tage den fra hendes pandelok. Det er sgu sødt af dig, at du gider hjælp. Se, hvem jeg har fundet. Chili. I min mors plante. Blomst. Ish. Som ikke er særlig meget blomst mere, fordi chili har ligget meget i den. Hej du. Okay. Okay, det er simpelthen, man vil gå på en. Pas på, at du ikke falder ned. Woohoo! Hej, Bobby! Hej! Så der er de to køgehuer der. Frik og Mac, de skal ligge her lidt høj. Selvfølgelig, selvfølgelig har babyen smidt sin fluemaske. Skal vi ikke lige se, om vi kan få den på hende igen? Hun ved godt, hvad hun har gjort, du. Prøv at se her. Ja. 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 Skal vi lige finde ud af, hvad vej den skal vende? Ja, vi skal lige finde ud af det. Oj! Se, hvad du fik på nu. Det var så godt.
Jeg har lige fået mit træningstøj på og fyldt en drikkedunk op, fordi jeg er begyndt at lave noget hjemmeworkout. Og nu vil jeg lige sætte det op, og så vil jeg bare begynde at træne. Jeg tager det bare lidt på gefylen i dag. I går havde jeg et program at følge, i dag tager jeg det lidt mere sådan, hvad jeg kan klare, fordi at jeg har virkelig ondt i mine mavemuskler i dag. Så lad os se, hvad jeg kan holde til. Jeg skal i hvert fald lave 1 kvarter 20 minutter. Det er målet i dag. Status efter 1 kvarters workout, det er, at jeg er død nær. Jeg vil bare gerne lige have 5 minutter mere, men jeg ved ikke, hvilke øvelser jeg skal lave. Jeg får lige kigget op, og så laver jeg 5 minutter mere. Klokken er blevet 18, og det er aftensmadtid. Jeg har så ondt i min krop i at træne, at jeg falder på trappen. Lad os se, hvad min mor har lavet til aftensmad i dag. Hej! Hej der. Ej, hvor ser det godt ud. Her er der i hvert fald mad nu. Flødekartofler. Ja. Hvad skal jeg chips? Er det der for noget? Nå, hvad er det der? Det er de der kartoffelhaløjer. Nå. Er der noget pasta der? Yummy. Det er jeg i gang med at sprede. Og jeg har lige sat noget kogende vand over, fordi Flowers aftenmadspand. Eller morgenmadspanden, er en lille smule ulækker, som I kan se, så jeg har tænkt mig lige at skylle den over med noget kogende vand, så at den lige bliver bakteriefri igen, og er klar til næste gang, hun skal bruge den her spand. Så blev klokken næsten 19, og Bella og jeg, vi er ude og samle lort, og solen den er godt nok skarp, skal jeg da lige love for. Bella, hun er altid med mig ude og samle lort her om aftenen. Botte står lige der, og Fnoller står der. Somewhere. There. Bella synes, at det er meget interessant at snuse til alle lortene. Jeg er på vej ud til folden for at skifte. Der nederste er en af trådene på de tre hestes fold. Fordi at Bella, hun har åbenbart afprøvet hegnet i dag. Og selvom der var stød på, så gav det ikke noget stød. Så nu kommer der en ny ledning på, og forhåbentlig så hjælper det, så vi lige pludselig ikke står med en løs hest. Det magter jeg ikke. Trådene, de to tråde, der er blevet skiftet. Jeg har skiftet den nederste her. Butter, Flower og Bella, de har stået og kigget på mig og vurderet mit arbejde. Og måske kan det være, at Bella skal vurdere det senere. Nu må vi se. Det er lige, hvad jeg har fået med. Efter at have inspiceret hegnet her langs. Jeg tror, jeg skal have fjernet og sat nogle nye på hele vejen rundt på folden faktisk. Især det der stykke dernede, der går rundt om den der lille firkant der, skal skiftes, fordi det er da noget værre juks. Spot har været med til at inspicere ledene. Og han er heldigvis enig i mine vurderinger. Ikke også, Spotte? Ja, så skal du med ned og se mit arbejde. Så kom. Ja, og selvfølgelig ligger der allerede lorte, efter at jeg har fjernet dem for akkurat 15 minutter siden. Tror du, du skal ind, Bella, i husen? Smaksak. Og ja, Spot, han er med til at inspicere. Det er ikke her, jeg har fjernet. Bella, for fanden. Her, jeg har lagt ny tråd på her. Og begge der. Og hele vejen hen faktisk, og så de to der og der. Stine og mor er på vej ind med Frik og Mærk. Og jeg har lige givet dem rent vand, som I kan se her. Har lige hældt det ud på det her stykke her, fordi de nogle gange græsser der. Og de synes jo det. Jeg synes bare, det ser så godt ud med rent vand og en ren fold og glade heste. Nogle heste, der gerne vil ind. Og en flot solnedgang, og bare, wow. Men ja, de stresser lidt nu, fordi de gerne vil ind. Så er Botte på vej ind, og mor har Bella og Flower. Bella står altid rigtig frisk. Det er jo dejligt. Jeg har fået sat overvågningen til, så jeg kan holde øje med
kræerne, når jeg er indenfor. Jeg har fået vasket Flowers madspand, fordi den blev ret ulækker, efter hun havde spist. Og hesten har fået deres aftensmad og kommet ind i deres respektive bokse. Og så står de to pøller her og spiser deres hø. Hej, bellemusen! Nu skal de have deres aftengodbid, og så skal de bare seng. Jeg har en lille guffer til bellepigen her. Yummy! Er den god, skat? Yummy, yummy. Dejligt. Hypperne og jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I gad se med i den her lille vlog. Og ja, vi håber, at vi ses en anden dag på en anden video. Jeg spiller pin. Ja, det var lige stedet der. Men hej hej.